SF's bagland blander sig nu i protestkoret mod en betalingsring rundt om København. Det er SF i Valby, som er utilfreds med S og SF's placering af den her betalingsring. Den betyder nemlig, at bydelen bliver skåret over i to, så boligområder ligger på den ene side, mens skoler, daginstitutioner og butikker ligger på den anden side af betalingsringen. Vi klager direkte.